YouTube. Hej YouTube. Det er Adriano og Jonas, og selvfølgelig Jonas YouTube-kanal. Ja. Jonas er med. Ej, det er ikke den hedder. Jeg hedder The Spash, jeg har fået et nyt navn. Hedder du Splash? Ja, jeg hedder The Spash, det er et nyt navn. Skal jeg tage Pirate Hat? Nej, tag den anden nederste. Så Pirate Cutlass. Nej. Er der en kvart? Den hedder Pirate Cutlass. Skal vi ikke tage den der Pirate Cutlass? Det er lidt svært. Accept. Okay. Så går vi ombord. Kommer du? Nu skal vi ombord på Titanic. Med en meget ændret version. Ja, og det er fordi Titanic lige pludselig har været sunket, og så kom det op af jorden igen, og så... Og blev til et piratskib. Og så var der skeletter ombord. Hvor er du? Jeg ser filmen. Så kommer du snart. Jeg venter lige på dig. Er det spændende YouTube? Vi sejler, og snart dør vi. Vi styrte! Nå, er du okay? Er du kommet? Ja, okay. Vi klarer allerførst et skelet. Det der fandme ikke realistisk, at jeg bare ryger væk fra skærmen. Det er ikke særlig realistisk. Altså bliver det bare til ind på skibet. Intet af det her er realistisk. Se, nu fik vi lige 2 af dem der. Og vi Jo, der er det noget, der er realistisk. At vi kan styre os selv. Helt ærligt. Og at vi er mennesker. Fik du også 4? Nej. Så kom lige, vi klarer ham her. Nå, jeg tror jeg kom til at slå mig selv. Jeg prøvede simpelthen at dræbe mig selv. Okay, jeg hjælper dig. Er det ikke klogt? Det er nok det klogeste, nogen har gjort i hele verden. Det er klogere end dem, der fandt ud af, at rummet er det vidste jeg godt. Ja. Det er da klogere. Slå nu ham der, jeg slår. Sådan der. Endelig. Jeg kan. I slay him. Så er det ham her. Dude. Ja. Ved du godt, at jeg er klogere end ham, der fandt ud af, at det rent faktisk var et univers rundt om jorden. Er du klogere end ham? Nej, men det var en joke. Ja. Det er derfor, jeg er en superhelt. Ja, okay, helt klart. Okay, så kan du se den der film nede i hjørnet? Ja. Next stage. Kom så, try. Vi sejler videre i det ydre død. Nu kommer der en pligt. Der er en pligt på det ben. Lad os snakke det. Ej, hvor er det bare smukt. Kommer. Kan man dræbe det? Ja. Det skal jeg være med til. Det skal jeg se. Nå. Okay, der er du. Kom nu. Jeg skal lige tjekke min CPU. Okay. Vi har optaget 3 minutter. Okay. Kan du optage i 3 minutter? Ja, vi har optaget i 3 minutter. Nå, kom. Vi skal komme. Skal vi? Skal vi også nakke den grimme person? Ja. Jeg fik en anden kurse. Ja. Så next kom nu, hjælp mig, hvis du gerne vil. Ja, jeg vil. If I can. Altså, der står next each. Hey, jeg kan komme til en quest. Hvor mange mangler du? I don't know. Der står 9 ud af 15. 9 ud af 15. Okay, så klar Black på det. Ja, godt, nu er du med på det. Hvor mange mangler du nu? 10 ud af 15. Okay. Den her grønning. I ved siden af dig.
Hvor mange mangler du nu? 15 ud af 12. Eller 12 ud af 15. Okay. Blæksprutter. Hvor mange mangler du nu? 13 ud af 15. Hvad med den her? Remme. Den vil jeg være med til at dræbe. Det er noget du ikke. Blæksprutter. Den vil jeg også være med til at dræbe. Ja, du er med til det. Ej. Hvor mange nu? 15 ud af 14. Eller du mener 14 ud af 5. Ja. Okay, så skelettet. Vil du godt, skelettet giver 2, og blæksprutteren giver 1. Hvorfor slår jeg ikke på den? Den der. Hvor mange Så. mangler du nu? 14 ud af 15, fordi at den ikke gad at lade mig slå på den. Så tager vi bare blæksprutter. Hvor mange mangler du nu? 0. Okay, så... Der står nemlig 15 ud af 5. Ja, Next each. Okay, så 200. Men du skal ikke gå fra eachen, fordi vi skal ikke lige slå den der. Og vi kommer ned under vandet. Oh, we sinking on the roof. Oh. Okay, Jonas, kan du se den der skattekiste med guld? Tryk på den, fordi vi er completely lost quiz. Så kan du se den. Så Turn in. Oh yeah. lad os se, hvad der er. Er det godt? Det er ikke. Den siger inventory is full. Nå, så viser jeg det bare. Hvor er det stået? Nå, er det der. Ej, det er dårligt. Ej, hvor ser det dårligt ud. Men hvis I vil gerne vil have det, så ved I det, I skal bare klare 15 af dem her. Det Jeg har lige fået 1 plads mere. Men, Så har jeg plads til den. den er ikke så pæn, jo. Kan du ikke se den, jeg går rundt med? Jo, men er den god? Altså ved mig har den 35, men det har den ikke for dig, det ved jeg. Men er den god? Det ved jeg ikke. Jeg kan lige prøve, altså ved mig er den 35, men jeg tror ikke, den er det ved dig. Okay, men du, der er ikke noget med, jo højere rank, class, man kommer i, jo mere kan have sin inventory. Nej. Det er ikke rigtigt. Du skal købe sådan noget, så der siger, hey, du kan få sådan, du kan have mere plads. Hey, gå ind i din inventory. Jeg har allerede add space. Er du inde på add space? Jeg har allerede gjort. Så du har 5 AC tilbage. Kan man jo se. Jo. Hvor mange ting kan du have nu? 31. 31? Og før kunne jeg have 30. Okay, før nu tager vi sådan vi kan have. Nu tager vi en ny quiz, så vi kan have noget bedre. Ugo, hvad hedder den? Hvad siger du med at vi tager den aller sidste, hvor vi skal klare 40 ting? Den hedder Titans of Storm. Ja. Ugo, vi ses i næste episode, YouTube. Ja, ses. Ses.